Hej, Nikolaj fra Viben her. Det er blevet jul, og det rejser selvsagt en række spørgsmål. Jeg har fået en masse, såsom, hvis jeg lige... Hvordan bliver selskabet med svigermor tåleligt? Hvilken vin giver ikke moralske tømmermænd? Hvilken vin fungerer til traditionel julemad? Og det er et godt spørgsmål, kan man sige, fordi hvad er traditionel julemad? Det kan jo være 100.000 ting, men hvis man taler om mad, der har den her søde rødkål, karamelliserede sukker, brunede kartofler, og vi har fed og salt sovs, meget fed og salt sovs, og saltet svinekam osv. osv., så vil jeg klart anbefale som jeg lige får mig nu, en dejlig rom og cola. Gerne med en rom af en vis kaliber, som er rigtig lækker og karamelliseret. Mums og skål på den. Cola hører jo julen til. Men hvis man ikke har det, så kan man jo bælge 1,5 liter portvin til. Det vil også nogenlunde matche. Hvis man gerne vil ned og være lidt mere raffineret i denne juletid, så vil jeg personligt anbefale til den her meget fede og salte julemad vine, der ligesom kan modsvare. Og min personlige favorit er denne skønne dame, Flammabom, 16%. Det er altså en sværvægter. Den er jo ikke så dyr, så det er jo ikke en god vin, men altså, den kan godt klare de tunge retter, så lige så vel som den her, som vi alle sammen kender fra Danmark, Amarone, igen 16%. Det kan sgu noget. Så fremt, at man måske tænker, vi skal have noget fransk, det der oversøiske, italienske, vi skal lidt ned og blive raffineret og måske have smag på nogle af vores vine, og der har vi at lige fremhæve nogle stykker, som jeg har her. Og lige nævne min egen lille retter, jeg tænker mig at lave. For eksempel til vores Pinot Gris. Der kan det være super lækkert, hvis man skar noget andet bryst og lægger på et leje af groft hakket grønkål med granatæble og appelsin. Det kan vi alle sammen godt lide. Og til Chateauneuf de Papen, som jo er en julevin, siger man, så vil jeg synes jeg, at den er så fin og skrøbelig, den her trods alt, og har kun 14% alkohol, at jeg vil måske kaste mig ud i en italiensk flæskesteg, hvor jeg har lige noget fyld af feta med noget timian og fennikel. Det er jo trods alt Chateauneuf de Pape med fra rullestenene, og vi har det her med de krydderurter, der vokser omkring, sådan så vinen smager af det. Og hvis vi skal bringe det, som folk tit nævner til den her vin, så er det peber, sort peber, hvidt peber. Så kunne man have en langtidsstegt andesteg igen med noget appelsin, timian, krydderurterne og peber. Personligt, så skal vi også arbejde med nogle finske hjemme vores jul, med nogle finske specialiteter på steger. Og herunder, så synes jeg, at alle skal give sig i kast med denne skønne knoldsag, som hedder kohlrabi. Man lavede vist cigaretter af dem under krigen og sådan noget, ikke? Men kohlrabi smager af jul for mig, men den har sådan lidt nellikeagtige ting kørende. Så det skal man bare kaste sig ud i, hvis man skal gå lidt mere grønt og lidt mere klimaorienteret. Så vil jeg også gerne lave nogle deller, som ikke har så meget kød i, nogle klimadeller. Og der kan jeg også kontrollere fedt og kødsmag på en helt anden måde og arbejde med nogle krydderurter. Det glæder jeg mig til. Så det allervigtigste, næstvigtigste, det vigtigste, det er jo Pinot Noir, men det når vi til. Sådan en aften her, det er jo sovsen. Og så sovsen, når det handler om alle vine, så synes jeg, at det skal være noget, der ligesom har noget kødkraft fra noget oksehale eller ossobuco eller et eller andet, som man arbejder med. Måske snitter man lidt grøntsager også selvfølgelig i, ikke? Så det er ligesom udgangspunkt det. Og ikke så fedt i form af fløde, og ikke så meget salt. Jeg kan i hvert fald bedre balancere det. Fordi
skal vi ikke bare sige, at nogen siger, at fedt fjerner sovsens integritet, og salt smadrer vin. Men det skal vi ikke gå ind i den debat her. Derimod så vil jeg sige, at vin handler om det gode selskab, og hvad gør et godt selskab ud over vin? Her har jeg jo bare det kit, der binder en aften sammen. Let og elegant og smuk og forførende Pinot Noir her, som jo imellem alle retterne kan lige blive friske ganen op, ikke? Den er saftig, og den kan man drikke før, efter og under resten af natten. Så den vil jeg varmt anbefale. Så Pinot Noir, Chateauneuf du Pape, Pinot Gris til en forret. Vi har selvfølgelig også Riesling, hvis der er nogen, der gerne vil kaste sig ud i noget asiatisk, eller måske bare fisk. Og ellers så er der jo bare tilbage at sige, kan I have en god jul og et godt nytår.